Jeg vil starte min tale i dag med en lille historie fra oldtiden. Vi skal til byen Capua i det gamle Romerrige. Her var en by i udvikling. Man dyrkede spelt og vin, roser og krydderier. Man producerede salver og solgte bronzevarer. Men alt var langt fra fredeligt. I Capua herskede nemlig en stor utilfredshed med bystyret. Det var en flok forbrydere, lød det. Og der gik ikke længe, før folk skred til handling. Bystyret blev spærret inde på rådhuset. Man samledes på torvet. Stemningen var uforsonlig. De skulle alle henrettes. Og så tog en mand ordet. Han foreslog, at man først valgte et nyt bystyre, før man henrettede det gamle. Og nu blev flere kandidater bragt på banen. Men om den første blev råbt, at han havde begået underslæb. Om den næste blev der sagt, at han var moralsk anløben. Og sådan fortsatte det faktisk med alle de navne, der kom frem. Efter noget tid tog den samme mand ordet igen. Han konstaterede, at det ikke havde været muligt at finde et nyt og bedre bystyre, og foreslog derfor, at man i stedet lukkede de gamle byrådsmedlemmer ud og bad dem om at genoptage deres embede. Den her lille historie, den er fortalt i Hal Kochs bog, Hvad er demokrati? Som I ved, så blev den skrevet lige efter 2. verdenskrig. Og når jeg frembringer den i dag, så er det ikke for at sige, at det her er regeringsstrategi frem mod næste folketingsvalg. Dog ikke. Men fordi den her mere end 2000 år senere stadig er vedkommende. Jeg vil i dag i min tale berøre et emne, man som politiker plejer at undgå. Vi er her for at tjene folket, ikke for at tale om os selv. I dag vil jeg gøre en undtagelse. For der er noget mere dyrebart på spil end vores eget ve og vel. Og eksemplerne er blevet for mange. Kære kolleger, det er ganske vist ikke jer alle her i salen, der har modtaget et billede af jeres egen gravsten. Men en af jer har. Det er ikke jer alle her i salen, der er blevet vækket med jeres familie af politiet midt om natten, med besked om, at en mand havde snedet sig ind ved jeres bopæl med en kniv og en peberspray. Men en af jer er. Det er ikke jer alle her i salen, der er blevet ringet op midt i madlavningen og med telefonen på medhør, så dine børn kunne høre, der blev kaldt skældsord så grimme, at jeg ikke vil gentage dem her. Men en af jer er. Det er ikke jer alle her i salen, der er blevet angrebet med sten og slag på Nørrebro og måtte flygte i sikkerhed i en bank, indtil politiet kom. Men en af jer er. Det er ikke jer alle her i salen, der er blevet slået, mens I delte croissanter og valgpjæser ud. Men en af jer er. Og det er ikke jer alle her i salen, hvis børn har modtaget breve med falske og meget grove anklager mod jeres mand og deres far. Men en af jer har. Og det er ikke alle her i salen, der har hemmelig adresse, men som alligevel fandt en intimiderende besked for en hoveddøren lille juleaften sidste år og måtte flygte med mand og børn fra jeres hjem midt i juleforberedelserne. Men en af jer har. Det er ikke jer alle her i salen, der har fået en knytnæve i ansigtet, mens I så landskamp. Men en af jer har. Og kig jer rundt. Jeg tror, at næsten alle herinde efterhånden har oplevet chikane. Eksemplerne er bare et udsnit af det, som flere af jer har fortalt om, og som man kender til. Og et liv i politik er først og fremmest et liv med mening, med indflydelse, og med muligheden for at skabe et endnu bedre Danmark for folk flest. Et liv i politik kommer også med omkostninger. Sådan må det være. Med magt følger ansvar, satire, spot og spe, men chikane, vold og dødstrusler er langt over stregen. Og os, der sidder her